Claus og Kira har fundet en vild persille på Ertholmene i Danmark. Den har vist sig at være helt unik. Korte, kraftige stilke giver en robust og meget hårdfør plante. Persillen er glatbladet og mild i sin smag. Frøene til Ertholm-persillen dyrkes økologisk på Bornholm, og hele familien er involveret. I samarbejde med Vibuls når den ud til hjemmedyrker i hele Norden. Ertholm-persillen er meget nem at dyrke. Den tåler både de varme sommer og de kolde vintre. Køb og dyrk Ertholm-persillen. Et smagsrigt løft til din salat, suppe, gryderet eller sauce.